Hej gutter, her er det formiddag, og nu skal vi ud og gå en tur i skoven. I det her fucking vejr. Er hun ikke ude? Hej! Hej! Hun blev beskrækket. Det er ikke koldt i dag overhovedet. Det er helt fantastisk. Godt være, det bliver lidt windy. Efter urtstormen i går. Fuck, hvor fedt, mand! Street basket! Det er bare rigtig flot. Hej! Mine forældre er lige på vej op til min farmor. Men jeg har fået lov til at gå den anden vej, fordi jeg skal nemlig i en alder af 28 år. Hen på legepladsen! Jeg elsker nemlig at gynge. Det er noget af det bedste i verden. Jeg synes, man tænker rigtig godt, når man gynger. Nogle tænker godt, når de løber. Jeg tænker godt, når jeg går i skoven. Og når jeg gynger. Det er dejligt, synes jeg. Juhu! Synes, jeg er røde kinder, fordi det er umiddelbart sådan lærner, fra der ikke sådan har været udenfor. Der er ikke noget galt med mig. Måske. Nej, nu skal jeg egentlig lige tage pakke, men inden jeg pakker ned, så vil jeg gerne lige vise jer mine gaver, fordi dem er jeg bare rigtig meget glad for. For et par år siden, der aftalte vi i min familie, at vi skulle ikke købe sådan nogle helt outrageous gaver til hinanden. Vi aftalte, at vi bare skulle give jer helt ned på gaver, og bare, jamen, hvad? Jeg har lyst til at sige på sådan et fjolleniveau, men det er jo ikke fjollet, men på sådan et form for stille og rolig niveau. Og det fungerer pissegodt, fordi der er ikke nogen, der har nogle vanvittige forventninger. Og alle bliver glade for alt, de får. For lige pludselig er det allermest tanken, der tæller. Og ja, det er, at vi er sammen og sådan noget. Giver det mening? Så nu vil jeg lige vise jer mine pissegode julegaver. Se, det er mine julegaver. Dem er jeg rigtig glad for. Det er fra min far, det er fra min mor. Det er fra min lillebror, det er til Joachim. Og det er fra min mor og far, det er fra min mor og far, det er fra min mor og far, det er fra min mor og far. Og det er fra min farmor. Fuck, min kuffer, den er tyk, mand. Shit. Madpakketid. Og varm kakao, det er sgu luksus. Et par klementiner. Lækkert. Hvad nu? Tag det ikke med. Må jeg tage hele med det? Ja. Lækkert. Altså nu er jeg en motherfucker kuffert, jeg har fået pakket mig her. Jeg har fået brugt alt det tøj, jeg har haft med hjem. Åh, oh, for helvede. Okay. Ja. Hold da op. Hvad er din bil henne? Hvor gæt er den farver? Har din søn nok? Sådan, far. Hvordan fanden får du lige i bussen? Får du buschaufføren til? Nej, du kører mig ned. Haha, I ses om en time. Hej. Så skal jeg på udsalg i Storcenteren. Ja. Det er Randers, ikke? Jo, det er Randers, ikke? Sikker. Randers, ikke? Du må heldig få tasken, ikke? Nå, jeg tak. Mor, vi ses. Ja. Elsker. Hej. Der er Mathias' sko på. Nå ja. Hun står der med Mathias' sko på. Se, hvor lækker hun er. Så. Det er kajakker. Hej. Jeg er tilbage i København. Det føles sgu meget godt, men det er fordi jeg skal hjem til Jorgen. Og jeg har valgt, at jeg lige tager en taxa med min tunge taske. Der er nok at vælge mellem i hvert fald. Jeg glæder mig til at se Joachim. Jeg ved ikke, om han er vågen, fordi han skrev til mig, at han lige ville tage en lur. Og det svarede jeg på lidt sent. Og så siden da har han ikke svaret. Så jeg tror, han ligger og putter. Mit hår. Åh ja. Ej, mor.
Man skal lige vågne. Og så går jeg lige ind i hjemme og klipper noget aftensmad. Ej, der var ingenting godt at vågne med. Jeg fandt noget alligevel. Nu laver jeg lige en aftensalat. Og så lægger jeg mig i seng ved siden af Joachim. Og ser Netflix og putter